Hej Uffe, jeg vil gerne bevise andengradsligning, og jeg har desværre ikke nogen tavle derhjemme, så jeg har bare valgt at gøre det på papir. Men det første vi gør, det er, at vi tager selvfølgelig andengradsligning, den generelle ligning, som er ax i anden, plus bx plus c er lige med 0. Derefter så ganger du 4a ind i hvert led, så det bliver til 4a i anden, x i anden plus 4abx plus 4ac er lige med 0. Derefter så skal du så sætte b i anden minus b ind. Minus b i anden. Og det gør det jo fordi, vi vil gerne have 0 ind, men man kan ikke bare sætte direkte 0 ind. For hvis jeg sætter b i anden minus b i anden, så udligner de hinanden. Samtidig så kan jeg også benytte et kvadratsætning, til at fortsætte med opgaven. Og det er så det, jeg gør ved næste. Som du kan se, så er det, at 2ax plus b i anden i parentes, det bliver det til, og så minus b i anden plus 4ac er lige med 0. Og så det jeg gør næste, det er, at minus b i anden plus 4ac, den rykker op på den anden side af lighedstegn, så det bliver til b i anden minus 4ac. Og det minder meget om diskriminanten, så derfor så vælger jeg så at kalde det d i en næste linje. Så det kommer til at se sådan, at 2ax plus b i anden er lige med d. Det jeg så vil gøre nu, det er, at jeg vil gerne isolere x. Så derfor så siger jeg 2ax plus b er lige med plus minus kvadratroden af d. Eller det her sådan det kommer til at blive. Fordi at når jeg sætter kvadratroden ind, så fjerner jeg parentesen. Så siger jeg så 2ax er lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Fordi så får jeg b'et væk, og så til sidst så skal jeg også få 2a væk, så derfor så dividerer jeg med 2a bagefter. Og så kan man så se, at x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d, og så dividerer jeg med 2a. Og det er sådan, man fuldfører